Jeg tør næsten vædde med, at de fleste af jer er stødt ind i svampe, der ligner de her. De vokser typisk på gamle træer, døde, rådne træstammer. Det er svovlhatte. Og lige de her typer, eller den her type her, dem kan man spise, men jeg vil ikke anbefale det. Især ikke, hvis man ikke har så meget kendskab til det. Fordi de har en fætter eller en, der minder om dem, der hedder Knippe Svovlhatte. Ja, den hedder Knippe Svovlhatte. Forskellen er, der er eneste forskel er, at de giftige Knippe Svovlhatte er lidt mere grønlige eller mørke lameller, og også det på hatten. Så man kan altså godt tage fejl, og man kan blive rigtig syg af dem. Og svovlhattene, dem man kan spise, de er bitre, så de er ikke det værd. Altså, man kan lige så godt gå ud og finde andre svampe, fordi de smager ikke godt, dem man kan spise, og man kan tage fejl, og så bliver man forgiftet. Så, men flotte er de, og de er over det hele.